Hej alle sammen, velkommen YouTube-kanal alle sammen. I dag skal vi synge nogle forskellige sange, som jeg faktisk godt kan lide. Ja, okay. Og en af sangen vi skal synge Bass Boys. Altså jeg kan ikke huske, altså lidt af Bass Boys sange og Bro og og så Anne LeBlanc der. Let Do You Know skal vi også synge. Så lad os bare komme i gang. Og så selvfølgelig Tobias TBK. Så bare lad os komme i gang. Den første sang, vi skal synge, det er Bass Boys. Den der med forelsket. Og jeg kan nemlig ikke huske helt sangen, selvom jeg har lidt. Så ja, lad os bare komme i gang. Og jeg starter i midten måske. Jeg tror, jeg er syg, for jeg er så svimmel. Vi aldrig fortrød, jeg tog det vel med. Jeg kunne bare ikke lade være. Og mine venner spørger mig, har du styr på din tidsme? Ja. Men virkelig har jeg ikke. Nej. Er du fuldstændig væk? Smag ja. Bare ja. Denne sang, det er så Bro, og det er glad. Da du kom, var du glad eller sur? Ja, det er så svært at ligne en bror. Nej, det er ikke den, jeg mener. Det er ikke se dig, for jeg vil se mig. Det er som med dig. Jeg vil gøre med dig. Ja, det er på tiden, du skal hyggeligt at møde mig. Ikke vil du ikke nok blive her. Kig på mig, baby, sige, at du kan lide mig. Der er ingen tvivl på, at du er en tiger. Jeg kan se, at du ved dig. Baby, jeg kunne gøre dig glad. Og jeg vil gøre den natten lang om dagen. Så jeg kiggede sådan lidt op på grund af det, min nabo, ikke også? Det er på grund af, at der bor lige foran mig, ikke? Som der bare sådan stod og kiggede, og selvfølgelig er min vindue lige åben. Og nu er han gået, så er det Let Do You Know for Anne LeBlanc. Hvis I ikke har hørt hende, så bare gå ind og tjek. Det er en amerikansk, jeg tror hun er amerikaner eller sådan noget. Men altså hun hedder Anne LeBlanc. Hvis I skriver Anne LeBlanc, det skal jeg nok skrive, så lad os bare komme i gang. Let do you know how I'm breaking for the sleep. Let do you know. Så jeg synger lidt af sangen på grund af at den er sådan lidt lang, så let do you know how I'm breaking for the sleep. Så nu skal vi synge en anden sang. Det er til Tobias TBK. Og jeg starter selvfølgelig. Vil du tage min hånd? Vil du lade mig kysse din mund? Jeg krydser fingre, for jeg tror på os to i mit hjerte. Tak fordi I så med i den her video. I må godt skrive nogle ting, jeg skal lave. Nu har jeg lige lavet den her lille video. Og ja. Og husk, vær sød og abonnere og like, så er mega søde, så bliver jeg sindssygt glad. Ej, mine øjne, fuck. Ej, jeg har ikke lige noget i mine øjne, men altså. Og ja, jeg håber bare, I kan lide den her video, så husk at like og abonnere den her. Hvis I abonnerer, så ja, og husk også lige at følge min Insta. Det skal jeg nok skrive, måske skriver jeg det. Og ja, vi ses i min næste video. Tak fordi I så med. Vær venlig at se med i næste video. Tak fordi I så med alle sammen. Ses.